Hej, så er vi ankommet til Imlen, og vi har fået vores kano. Nu er vi kommet et lille stykke heroppe af, og vi holder en lille pause. Så har vi fundet vores første camp, og vi er i gang med at slå lejr for natten. Hvis jeg lige drejer mig lidt rundt, kan I lige få lov at se pladsen. Hej, nu er vi så kommet afsted på vores rotur på anden dag på Imlen. Vi har været igennem Rough Sea, som også kan ses på nogle tidligere klip. Og nu får I lige lov at se, hvordan udsigten er her omkring. Så er vi nået til en meget kuperet ø. Og vi har lagt til dernede, hvor der er sten over det hele, så det var lidt en færd at komme herind. Hej igen. Så byder vi velkommen til Camp 2. Vi har fået sat tag på den her gang. Det er ikke så ringe endda. Det er ikke fordi vi forventer regn, men det er bare lidt mere rart, hvis det nu mod forventning skulle begynde at regne. Hej igen. Nu får I lige lov at se udsigten fra vores camp på anden dag. Bedste camp i Imlen indtil dato. Godmorgen. Så er det blevet tirsdag i Sverige, og vi har fået noget morgenmad, og vi er ved at være klar til, at vi skal pakke vores lejr ned og bevæge os videre. Vi er kommet længere, end vi havde regnet med, og vi er nået helt op i den nordlige ende af søen. Længere, end vi nogensinde har været før. Hej. Nu er vi så kommet rundt om den store ø, I kan se her. Lige herovre ved siden af, der prøvede vi at skyde genvej ind igennem de sten, man kan se i overfladen der. Det kan ikke lade sig gøre. Så i stedet så kom vi ud på en lille omvej hele vejen rundt om den store ø. Jeg prøver at panorere henover nu. Og nu er vi så nået herop. Og vores mål er derinde. Hej igen. Nu har vi forladt kanoen, og vi har fundet et hus, der er styrtet i vandet, så nu fortsætter vi til fods. Er vi kommet til Æggeøen, og vi er på udforskning efter campsite. Hej, nu er det blevet onsdag morgen, og vi er stået op til blæsevejr. Men ellers til en flot dag. Der er en lille smule overskyet. Men vi har foreløbig ikke set en dråberegn. Lækkert. Her ligger vores kano så og hygger sig. Den er tøjet til et meget lille grantræ, men den skal nu nok blive liggende. Bølgerne presser den også ind mod land, så der skulle ikke ske noget ved, at den ligger her. Det er så her, vi har haft lejr for natten. Vi har haft, selvom det blæst lidt op, så har vi stadigvæk en fantastisk location, hvor vi skulle være sikret mod alskens regn, hvis der skulle komme sådan noget. Her har været nogen siden i går. Prøv nu at se det rod der. Der var ryddet op, da vi kørte i hvert fald. Der er vi. Og vi planer at se Æggeøen. Vi var på den falske Æggeø i går. Så har vi en rigtig Æggeø. Og så tror jeg, vi sejler hele vejen herned.
Og det tror jeg, det er også næste camp. Men nu må jeg se. Det blæser. Hej. Nu kom der sgu lige en byge, så nu har vi slået ly op, og så satser vi på at få en formiddagssnack. Kølle. Snackpølle. Nå, det regner stadig, så indtil videre så bliver vi stadig her og holder ædegilde. Ede. Kaffe. Men altså, når det nu skal være, så udsigten fejler jo ikke noget. Og vi har nu opdaget, at vand kommer ind under vores regnly. Og eftersom vi ikke har planer om, vi skal videre lige med det først, så skal der gøres noget ved det. Så, her ser I så vores onsdagslejr. Det begyndte at regne omkring frokosttid, og der satte vi så tarpen op her, for lige at tage regnen. Imens vi prøvede at vente det, vi troede var en byge af. Det udviklede sig til, at vi måtte grave et drænrendesystem. Fordi det her tørvejord, det er meget længe om at suge vand. Bag mig kan I så se vores permanente lejr, som vi slog op, mens det stadig regnede. Ja, nu er vi så færdige med at slå camp op og se vejret nu. Det er jo nærmest perfekt padlevejr. Men nu bliver vi her, fordi vejret skal ikke tro, at det skal bestemme noget som helst. Hej, så er det ved at være aften på vores sidste dag i Sverige. I dag nåede vi at sætte vores camp op, inden regnen kom. Det var dejligt, fordi nu er det kun teltene og tarpen, der er vådt. Alle vores andre ting er sådan mestendels tørre. Godmorgen. Så har vi sidste morgen i Sverige. Vejrudsigten den sagde, at det skulle blive delvis overskyet. Og vi havde håbet på dejligt vejr til at padle hjem. Men indtil videre så er det bare gråt i gråt, og det har regnet de sidste 2 timer minimum. Så vi glæder os til det forhåbentlig klare op, så vi kan få en nogenlunde tør tur hjem af. Så er det lige ved, at vi er ved at være klar til at forlade himlen for den her gang. Vi har cirka 3 km rotur tilbage, og selvom det ikke ser ud af meget på videoen, så er der ret meget modvind, så det bliver en hård tur, så vi tager afsted i god tid.